88 er den på lige nu. Så snart der kommer et slags snevejr. Ja. Du skal bare holde, du skal gøre det hele tiden. Sæt den op og ned hele tiden. Der kommer jo lidt. Gør der ikke noget i bunden? Det er sgu ikke. Jeg siger, at det kan godt være, at det bare er lidt bundfald. Yes, så første gang fucker I det sikkert op. Så anden gang, så... Henrik? Yes! Altså, hvordan snevejr mener du? Er det nede i bunden? Nej, det skal ikke tage så meget af. Super. Det er altså, når det kommer sådan fra op af og ned, eller hvad? Ja. Okay. Så du kan lige vise den til. Bare så man ikke skraber op og ned. Og man ikke må ramme kant. Jo, men det må det gerne lige her. Okay. Det var godt være, at I skal nødt til at have spalen ned i for... Henrik, hvordan skal det sne? Skal det være sådan en snestorm, eller skal det bare være så snart det snør. om det er slud, eller om Det må ikke bare være noget, der er andet. Lige op. Meget på. 76 grader, hva'? Hvad hvis det kun er i bunden, Henrik? At tæller det stadigvæk? Ja, det har jeg. Det kan vi nu. Så I har... Her, der måler de hvor mange. Men er 75 grader ikke lidt højt, når jeg er 55? Det er 7,5. Hvad svarer det til? Hvor meget var det ikke? I har 200. Aha! Var det lidt uret, du lige kalder det? Så er det bare for mange penge. Skal vi sige noget? Hvad? Skal vi sige noget i video? Nej. Det tror jeg ikke. Det I do not believe you. Her i glasset har vi calciumnitrat blandet sammen med demineraliseret vand, som vi derefter har kogt, så det nu er reagensglasset varmt. Så det vi venter på, det er når der kommer en slags snevejr, fordi vi gerne vil have calciumet til at blive krystalliseret igen. Og det vi gør, det er, at vi måler med måleren, eller temperaturmåleren, hvor varmt der er, når indtil det krystalliseres igen. Så er det sagt. Nice, man. Så jeg kan ikke være andet størst. Du skal røre rundt. Skal det være, at det i bunden er det fint, eller skal det være det hele? Nej. Du skal notere det. Det skal være ude i opbygningen. Hvad er temperatur er I ved? I kan jo røre rundt for helvede. Det gør vi helt så rundt. Det skal være lige omkring lidt over 50. Temperaturen må gerne være. Prøver du at være fornærmet? Selvfølgelig grafen. I kan jo se op i skibet. Fuck mig. Ikke armen der. Hvad? Ikke armen der. Nå, hvad skal du? Det er ikke det gennemtænkt. Kom så snit med. Du burde ikke være i tvivl, når du Nej, Henrik, sig det. Jeg kan nok komme og kigge på, så kan det ikke. Jeg sagde... Henrik, du skal røre konstant. Henrik, Det er rigtigt. rør den måler. Hvad? Den måler. Men hvad? Kender du det der? Nej. Ej, hvorfor? Now it looks a little snowy. Det looks like mål. Her, hvor er din spag i den? Den her. Du kan røre den fra køkkerne samtidig. Der var så lidt bobler.
Det var mørkt, mand. 961. Ja, det burde være lidt over 50 i følskemaet, så tror jeg nok, hvis jeg har læst rigtigt. Hvad siger du nu? 60,3. Så var stadig lidt tid. Det falder til næsten konstant. Han gør der en story, der er lidt fedt. Hvad er det? Kan driver team? Not story, but code. Det kunne gerne hedde 100, ikke? Det er omkring 55 grader. Livet temperaturer fra statens temperaturer. Omkring 55 grader, mand. Det begynder at være lidt. Henrik, hvor meget skal det være? Skal det være så snart man sætter aller første? Jeg tror, han mener sådan rigtigt. Der er en. Sidst der er nogen. Henrik, er det bare så snart man begynder at se noget? Nej. Henrik! Nej, ikke det dernede. Hvad? Ikke udenfor. Der er vores. Hvad siger den på? 56,6. Den begyndte på 57,5. Jeg er helt om og sammen. Der er simpelthen meget, der skal lyde ned i bunden til at spille ordentligt. Nej, I putter bare op i varmen igen. Jeg noterer det. Så når du spiller ud ned i bunden, så kan vi ikke spille ud op i toppen. Vi skal også se, hvilken form har krystallerne. Det sner rigtig meget. Jeg tror, jeg godt kan finde det.